Åbenhed for mig betyder, at vi i AB gør meget for at kommunikere, så alle kan følge med og deltage. Og det er altså uanset sprog, læseniveau eller handicap. Åbenhed for mig, det er blandt andet, at man kan stoppe en bestyrelsesmedlem og spørge til for eksempel de der træer, som jeg har foreslået, hvad der sker med dem. Åbenhed for mig er, at alle kan følge med, også dem, som ikke er gode til dansk endnu. Åbenhed er for mig, at vi alle kan lytte og sige, hvad vi mener. Vi bestemmer tingene i fællesskab. For mig betyder åbenhed, at alle er velkommen, og at alle kan give en hånd med eller bare deltage. Det vi har, har vi sammen i AAB.